Lige nu. Jeg begynder at optage den nu. Klamme tær. Klam lillebror. Rigtig klam. Væk fra kameraet. Jeg kan meget bedre lide at kigge på den der skraldeplads og den der totalt klam skraldespand derude, end jeg kan lide at kigge på en klamme lillebror, for han er nemlig rigtig klam. Den her er ikke nær så klam som min klamme lillebror. Klamme. Klammeren, det findes ikke. Okay så. Jeg har også følelser. Jeg har altså også følelser. Ja, og de er sikkert også tykke. Og se den, se, selv han står i klamme fingre. Au. Smukke fingre. Utrolig smukke. Ja. Men har du lyst til at gøre en ting? Se, jeg har lyst til at krasse dit ansigt ud med mine smukke fingre. Jeg åbner dit vindue. Jeg tør ikke få mine fingre derind. Gør du ikke? Nu gør jeg godt. Okay, hvad tager du? Din klovn. Nu prøver du. Din tur. Nej. Sådan. Så gør det sådan, så jeg kan se. Klar? Din klovn. Det gør noget af jo. Sådan. Helt ud. Nej, nok. Sådan. Flyt lige dit hoved, så jeg kan optage det. Sådan. Er du klar? Er du klar? Er du klar? Ja. Er du klar? Ja. Er du... hvad nu? Jeg er dum. Det er min klamme lillebror. Og det er den klamme skraldespand mod far. Hvem gjorde det? Jeg gjorde det selv. Se, den her tandstikker er meget sejere og mindre klam end min klamme lillebror. Og hans klamme babse. Og det her, det er min klamme far. Men han er ikke klam. Min far er ikke klam. Så også med en klam bamse. Min far er ikke klam, men han sover med Dennis klamme bamse. Min lillebrors klamme bamse, den er godt nok klam. Au. Jeg har ondt i halsen, og jeg griner. Sådan. Det er min smukke far, som ikke er klam, og den klamme bamse. Var du far vågen? Hvorfor bytter de? Jeg tror, han sover. Og han er lige så rød skjort på, så det er godt. Det er pænt. Og det skal være en rigtig mand til at gå i pink. Ja, it takes a real man to wear pink. Du er klam. Det er min lillebror, hans klamme kæreste. Ja, det er hans kæreste. Det er ikke engang en pige. Den hedder Kumagaro Sharky, og den er Kumagoro, ikke Kumagaro. Nu hedder den Garo. Det er min far. Og den klamme far, der tager med. Og den klamme bamse er min lillebrors kæreste. Undskyld far, jeg vil ikke dig. Nu kigger vi ud for at se. Der er en klam mand lige derovre. Dennis, se, der er en utrolig ulækker klam mand lige der. Jeg stod mig. Hvad laver han? Han sparker til bilen. Det er fedt, jeg har det på video. Jeg melder dig til politiet. En klovn. Hvad var det, han kastede efter bilen? En skrat, tror jeg tror. Eller en regntråbe. Til den bil. Hvor er han mærkelig, jeg filmer ham. Do you know I'm filming? Nu ryger han ad, og jeg kan se røgen. Jeg kan zoome ind, jeg kan zoome ud. Okay, jeg kan ikke zoome ind. Hvad er det, han laver med sin arm? Okay, jeg er ligeglad. Se, det er en ulækker skraldespand. Den er klam. Og det her, det er en ulækker møgeunge. Han er endnu klammere. Det er min lillebror. Du ser der over. Og det er min far. Og det er min lillebrors kæreste. Og bamse. Stop. Jeg stopper den nu.